Mange børn kan ikke styre deres blære eller deres tarm. I en flok spejder er der måske en eller to. De tisser eller har afføring i bukserne eller i sengen på pinlige tidspunkter. Flere end 50.000 danske børn lider af inkontinens. Inkontinens er hæmmende for barnets udvikling, trivsel og selvværd. Forældrene får ofte at vide, at det går nok over med tiden, eller det, der er endnu værre, at det skyldes psykiske faktorer eller mangel på vilje. Det gør, at mange børn og deres forældre bebrejder sig selv for noget, hvortil der findes både en naturlig forklaring og flere praktiske løsninger. Men på grund af de mange tabuer og myter, er inkontinens et problem, som mange børn må leve med i flere år. Inkontinens hos børn er en sygdom. Det er jo ikke en sygdom, som man bliver voldsomt syg af eller dør af, men det er stadigvæk definitorisk, at det er en sygdom og ikke en tilstand. Det er en sygdom, som kan behandles i rigtig mange tilfælde, og der er man også grund til at gøre noget ved det. For de fleste børn er det at blive renlige, og det at lære at komme på toilettet noget, der kommer af sig selv. Men hvornår og hvordan det sker, er forskelligt fra barn til barn. Forældrene må føle sig frem, og i første omgang kan det være svært at se, om der er tale om inkontinens, eller om der bare skal gå lidt tid endnu. Dette er historien om Mik, en dreng, hvis barndom har været præget af urininkontinens, både om dagen og om natten. Mik har jo været renlig, da han var 3,5-4 år. Og halvandet år frem, så havde vi et dødsfald i familien. Det var min mor, der døde, som ikke var meget knyttet til. Og så var ligesom, så startede det forfra. Så begyndte han at være våd om natten, og flere gange om natten, og om dagen også. Og som udgangspunkt, så tolker man det lidt som, han er nok ked af det, og det er nok noget, altså det trykker ham, og så er det bare noget, der ligesom bliver tilsidesat, og det har jeg ikke lige overskud til også at tænke på, at jeg skal på toilettet, og jeg skal huske, og jeg skal gøre ved. Jeg tror, at man tænkte, at han var lidt fyldt. Så det fik lidt tid, og jeg tror, vi hvilede lidt på det der stykke tid, at det var nok det. Der er ingen tvivl om, at børn, uanset hvilken type inkontinens de har i masser af år lidt under, at fagfolk har troet, at det var et psykisk problem. Og det har bredt sig ud i hele befolkningen, så hvis man spurgte folk på gaden, så ville de straks svare, at det er noget psykisk. Der er ingen helt, der ved, hvorfor er sådan en myte opstået. Det kunne være, fordi børnene er så påvirket af at have de her ting, så de er tydeligt psykisk præget af det og har dårligt selvværd. Og så fordi, tror jeg, at man ikke har forstået, hvad årsagerne har været. Så man ikke kan pege på sådan en, og ikke har kunnet pege på en meget præcis fysisk årsag til det, ja, så har man tænkt, nej, så må det jo foregå op i hovedet på børnene. Der er ingen tvivl om, at jo mere vi har forsket det her, jo mere forståelse vi har for det, kan vi se, at det her er jo fysisk i rigtig, rigtig mange af de her børn. Sådan at nu kan vi pege på fysiske årsager til det her. Og så er det ligesom om, at nu er det de her psykiske og psykologiske forklaringer, de holder lige pludselig jo slet ikke vand længere. Nu kan vi se, at det følger af at have inkontinensen, og de forsvinder, de psykiske følger her, når vi får behandlet børnene for det, og de bliver tørre. Han har haft de her inkontinensproblemer, siden han var 6. Man venter lige lidt med at begynde at undersøge, om det nu også er et problem. Så han blev faktisk først ordentligt undersøgt, da han var 7. Jamen, man gjorde ikke så frygtelig meget andet end at fortælle sig, at det skulle nok gå, og det skulle nok gå over sig selv. Det fik vi så at vide på sygehuset 2 gange om året, indtil han blev 12. Hos lægen og for sygehuset får mange familier at vide, at inkontinens hos børn er noget, der går over med tiden. Dette bevirker, at alt for mange familier helt unødvendigt kommer til at leve med inkontinens i årevis. Noget, der i høj grad præger barnets hverdag. Så jeg gik i seng om aftenen, og så har jeg overhovedet ikke kunnet mærke noget hele natten.
Så jeg nogle gange vågnet op, og det hele var vådt, så gik jeg ind og hentede min mor, og så fik vi det skiftet, så sov jeg videre. Det er jo svært at være ude hos kammerater og sove. Det kan også være svært at have kammerater her og sove, fordi at han nu her har valgt at have noget på om natten, men det er jo ikke noget, han sådan har specielt meget lyst til at dele med hele omverdenen, fordi det er jo sådan lidt, det er lidt tæt på, og det er lidt personligt, og man synes måske heller ikke, det er så rart, at der er en masse mennesker, der ved. Så det gør, sætter nogle begrænsninger, og det sætter også nogle begrænsninger i forhold til ferier, det sætter begrænsninger i forhold til og lejerskoler og alle sådan nogle ting, hvor man ligesom skal overnatte. Efter barnet har passeret den alder, hvor de fleste jævnaldrende for længst er blevet renlige, er inkontinens et tabu, der kræver stor opfindsomhed for, at barnet kan deltage i aktiviteter sammen med andre børn. Mika er jo smadregod til at holde det for sig selv, og han er rigtig, rigtig ferm til at skjule det. Han har overnattet flere gange hos kammerater, som ikke har opdaget det, og forældre, der ikke har vidst, at han havde problemet. Han har været afsted på lejrskole i 5 dage, hvor at vi jo som udgangspunkt måtte vi jo finde ud af, hvordan vi løser den, fordi man kan heller ikke komme flagrende med den her ting, der skal smides ud hver morgen. Så vi endte med at lægge det hele i bunden af soveposen, sammen med en rulleposer. Og når Mik så gik i seng om aftenen, så kunne han jo så tage den på. Og når han så vågnede næste morgen, så kunne han tage den af, putte den i en pose og slå en knude på og lade den ligge i bunden af soveposen. Og så måtte vi jo tage det, når vi kom hjem. Der var nogle lejreture, som ikke var obligatoriske, som jeg blev nødt til at vælge fra, og det var jeg meget ked af. Så. Fordi jeg synes ikke, der er noget sjovere end at tage på lejretur. Også fordi så man kommer lidt hjemmefra og ser nogle flere steder, og er lidt på en måde lidt mere sammen med sine venner, og det synes jeg bare er rart. Da Mik var blevet 12 år, og det havde vist sig, at inkontinensen endnu ikke var gået over, begyndte forældrene igen at søge efter nye løsninger. Via internettet fandt de frem til Kontinensforeningen. Her fik de hurtigt at vide, at der var hjælp at hente på børneinkontinensklinikken på Næstved sygehus. Inkontinensbørn er noget helt specielt, fordi vi har med små individer at gøre, der er i vækst hele tiden, og det betyder også, at der ikke er nogen situation, der bare er fra da vi så dem for en måned siden, og til vi ser dem næste gang, er der sket noget, også udviklingsmæssigt. Så vi skal hele tiden tage højde for, at tingene rykker sig. Og så skal vi tale til børnene, så de forstår, hvad det er, vi siger. Det er børnene, der kommer, og det er børnene, vi henvender os til. Det er børnene, vi ligger planer med, for det er dem, der har problemet. Så det kræver en lidt anden indfaldsvinkel til det pædagogiske. Okay. Jeg har glædet mig til, at du skulle komme i dag. Og er lidt spændt på at høre, hvad det er, der driller dig. Mm. Ja. Hvad er det? Hvorfor kommer du og siger hej til mig i dag? Fordi jeg har nat kontinent. Okay. Tisse i seng om natten? Ja. Er det hver nat? Ja. Du kan godt have en gang, men må du tør. Børneinkontinensklinikken på Næstved sygehus tager imod børn fra hele landet med inkontinensproblemer. Udgangspunktet for klinikkens arbejde er at afdække de fysiske faktorer, der kan være årsagen til inkontinens. Netop fordi man ved, at inkontinens hos børn i de allerfleste tilfælde skyldes håndgribelige fysiske årsager. Hvad siger du? Det er koldt. Det var lidt koldt, ikke også? Noget af det første, man gør, er at undersøge barnets blære. Ved hjælp af ultralydsscanning kan man se, om blæren udvikler sig tilstrækkeligt i forhold til barnets alder, for at den kan rumme den væske, barnet drikker. Så. Kom og se den. Og årsagen til, at man har problemet i det hele taget, kan ligge i 2, dybest set 3 ting. Den ene ting, det er, at man jo ikke mærker, at blæren sender signaler om, at den gerne vil tømme sig om natten. Gjorde man det, så vågnede man og gik på toilettet, og så var problemet løst. Så for alle vores natbørn er der altså ikke nogen kommunikation imellem blæren og vandladningscentret om natten. Det næste problem, der så kan være, det er, at man har en blære, der er lidt for lille, det vil sige lagerpladsen til den urin, der bliver produceret om natten, er for lille, så det kræver, at man vågner. Den anden del er så, at man
ikke laver nok af det hormon, vi alle sammen laver om natten, nemlig det, der hedder det antidiuretiske hormon, ikke tissehormonet, som vi alle sammen udskiller, når vi ligger os ned for at sove. Hvis man ikke gør det, så kan man godt have en blære, der er stor og normal for alderen, og burde kunne rumme den urin, man lavede om natten, men man laver bare for meget. Så lagerpladsen er heller ikke her stor nok. Og det betyder jo selvfølgelig, at når der er to årsager til det her, og så er den tredje, der hænger lidt over det hele, men man ikke mærker noget som helst, når man sover, så er der også flere behandlinger. Så det er det, vi skal finde ud af, når vores børn kommer her hos os, det er at sige, hvad er det, der er årsag til lige nøjagtigt det natlige problem hos det her barn.